Venstre har et stort valgprogram. Vi er gået ind og sagt, hvad er det for nogle ting, der rører sig i vores kommune, og hvad er Venstres svar på det? Først og fremmest skat og serviceniveau. Der skal naturligvis være en balance. Vi siger, at vi har et skattegrundlag, og så skal vi have vores økonomi til at holde sig inden for det. Vi står bag en del af den skattestigning, der kommer nu, fordi vi er i en dårlig økonomisk situation. Men der skal ikke herske tvivl om, at Venstre i de næste 4 år vil arbejde for at skabe økonomisk råderum for skattelettelser. Den første skattelettelse, vi vil tage fat på, det er den forhøjelse af grundskylden, som der skete ved budget 2009. Den er på 23 millioner, og det er ikke sikkert, at vi kan opnå det i de næste 4 år, men det er vores erklærede mål. Vi mener faktisk, at regeringens skattestop også skal gælde vores kommune. Vi har en fantastisk kommune. Vi har kæmpemæssige grønne arealer, vi har skov, vi har sø, vi har hav, vi har mindst 4 eller 5 havne. Det er der ikke ret mange andre, der har. Vi ønsker fortsat, at vi skal værne om vores åbne land. Vi skal bruge naturen aktivt. Vi ønsker ikke, at vi skal være et frilandsmuseum. Vi ser positivt på det projekt, som hedder Kongernes Nordsjælland. Men det nytter ikke noget, at vi laver et Kongernes Nordsjælland, hvor der kun er plads til kongerne og ikke er plads til beboerne. Vi har en servicebus, der holder faktisk lige ud for vores hus, og vi har desværre kunnet se indtil nu, at den er meget let benyttet. Kultur og folkeoplysning, det er faktisk ikke en kommunal opgave at styre vores kultur og vores folkeoplysning. Men kommunen skal opsætte rammerne til det. Vi skal lave sportsfaciliteter, vi skal lave kulturhuse. Vi har allerede en del af dem. Hvis vi ser på den sidste pind, Venstre ønsker at bevare kommunens 3 biblioteker. For dem af jer, som kommer og ser andenbehandlingen af budgettet, så kunne det være rart at få afklaret, hvad der menes med en besparelse på biblioteksstrukturen. Jeg håber ikke, at det betyder, at vi skal nedlægge biblioteker, for det er ikke Venstres politik. De samme principper gælder for idræt og fritid. Vi ønsker, at det skal foregå på frivillig basis, så derfor så skal vi skabe rammerne, og brugerne skal skabe indholdet. Det er meget vigtigt, at hele vores kulturliv, vores idræts- og fritidsliv sker på frivillig basis og uden politisk topstyring. Vi har formentlig det mest politisk styrede idræt- og fritidsliv i nogen kommune i Danmark. Vi skal have bygget med tiden en ny Hundebækhal. Vi skal have renoveret den eksisterende, og det er der penge til i vores budget. Og vi ser nu, at vi får en mindre hal i forbindelse med den nye Asminderød skole. I Venstre havde vi gerne set, at vi havde udskudt hallen nogle år, så vi kunne have bygget en fuld hal, men vi får nu 3/4 hal, og det må vi stille os tilfredse med i den nuværende situation. Børn og unge, det er et kæmpe område. Vi ønsker, at generelt set, der skal være trygge rammer for vores børn. Der skal være adgang til lokale idrætsfaciliteter på det generelle plan. Det er klart, at hvis man ønsker at dyrke elitegymnastik, så vil det være meget fornuftigt at gøre det sammen med de meget dygtige gymnaster i niveau. Vi støtter også i vid udstrækning vores SSP-samarbejde. Vi har lige gennemgået en meget stor omfangsrig rapport om, hvordan temperaturen er hos børn og unge. Og det viser sig, at der sker fuldstændig som da vi var unge. Der er stadigvæk mange, der ryger, der er mange, der drikker, der er mange, der kører på ulovlige knallerter. Det nye er her, at det er altså ikke rødderne nede fra baggården, som lærer det bedre borgerskab, spørger alle de her unoder. Vi kan se i den undersøgelse, at det er forældrene, der skal tage et ansvar. Vi har set i den undersøgelse, at elever i 7. klasse, når de bliver spurgt, jamen hvor får I alkohol fra, når man ikke kan købe det på tanken og i butikker, så siger de, jamen det får vi med af vores forældre. Det er altså ikke samfundets skyld det her, vi skal have forældrene på banen. Folkeskolen. Vi har en stor debat omkring faglighed og socialt samvær. Venstre er meget, meget fokuseret på det faglige indhold i skolerne. Når vi har set en elevflugt til primært NGG, skyldes det naturligvis til dels, at Asminderød skole har en pavillonskole for øjeblikket, men NGG får jo også deres elever fra andre skoler i vores kommune.
Forældrene, de vægter faglighed højt, og det gør vi også i Venstre. Men ingen faglighed uden et godt socialt samvær. Men det er som om, der er andre partier, for hvem det sociale samvær i en folkeskole er vigtigere end det, at man lærer noget. Og så må vi sige, at vi er glade for, at vi har kunnet ændre pind nummer 2 i vores valgprogram, så vi kan skrive, at en ny Asminderød skole tages i brug til august 2012. Vi mener i Venstre, at alder ikke længere er en god grund til sociale ydelser og omsorg. Det er det behov, som opstår hen ad vejen. Det kan være uanset om man er 50 eller 95. Det skal ikke være afhængigt af alder. Vi ønsker at støtte de ældre, som ønsker at bo hjemme. Det er en meget, meget gammel kongstanke. Det var faktisk en kongstanke allerede inden jeg kom i byrådet. Men nu er der kommet den krølle på halen, at nu kan vi ikke længere sende regningen til amtet, når vi får folk tilbage fra hospitaler. Dem skal vi selv tage hånd om. Så derfor så kommer vi til at opføre et sundhedscenter. Integration er og bliver et stort, jeg vil ikke sige problem, men et stort diskussionsemne. Vi ønsker, at der skal stilles krav til alle, uanset nationalitet og hvor de kommer fra. Alle skal lære noget i skolerne, alle skal lære at tale dansk, men til gengæld skal vi også være parate til at respektere folk med andre kulturer, med andre behov. Men det er ikke sådan, at et lille mindretal skal definere reglerne for det store flertal. Jeg har hørt eksempelvis i forbindelse med kulturnatten nogen sige, at jamen, det var da også for galt, at vi havde arrangeret den kommunale kulturnat midt i ramadanen. Der må vi sige, at det kan vi i vores kommune ikke tage os af, hvornår der er ramadan. Vi skal tage hensyn til det, men det er ikke sådan, så at vores kommune skal indrettes efter det. Vi støtter op om, at vi skal ind og støtte forældrene. Vi skal ind og støtte forældrene, så de kan støtte deres børn. Vi kan ikke sige integration uden også at sige tryghed. Vi har jo desværre set en holdning blandt journalisterne til, hvis der sker noget i Nordsjælland, så forsøger man altid lige at hæfte Kokkedal med på pressemeddelelsen, fordi det giver lige sådan et ekstra pift. Så er der sådan lidt Nørrebro eller Gellerupparken over det. Og det er i virkeligheden ærgerligt, fordi så slemt er det heller ikke. Vi har lige haft en god snak med Nordsjællands politi, og de har rigtig godt styr på det, både på det politimæssige arbejde og på det sociale niveau. Det ønsker vi at styrke. Men hvis I husker den meget specielle debat, vi havde på forrige byrådsmøde, om hvorvidt betjentene skulle have uniform på eller ikke uniform på, om vi skulle have øget eller færre betjente i området, så er Venstres holdning, at det her er noget, som politiet skal bestemme. Det er politiet, der har kompetencen, hvad angår politiarbejde. Til gengæld må vi også gøre det klart over for politiet og alle andre, at vi respekterer ikke grupper eller individer, som gør krav på dele af kommunen. Der skal være frihed for os alle sammen til at færdes og handle, hvor vi vil i kommunen.